Javel, javel. Men Ove, vi skal også snakke lidt om det dejlige sted, vi sidder ved her, og de bygninger, vi er i. Ja. Det er jo et helt specielt hus, som adskiller sig jo væsentligt fra bygningerne i kommunen. Ja. Hvor gammel er det her? Det er fra 94 stuehuse, og staldbygningen er fra 84. Hvorfor tror du, det er bygget i den slags sten her, og ikke i ler? Ja, det ved jeg altid ikke. Alt det der var ikke andet sten. Alt det der, ingen der. Ja. Så jeg regner med, at de sten, det er nogen, de har taget der. Det blev bygget efter stormfloden jo, og ja. Det var den eneste plet, der var tør, det var den her sidste. Ja. Derfor blev det bygget, og så blev det kostede 1.500 kroner, er der en borg på Lungholm, og det kostede at få stuehuset bygget. Ja, med dør og vinduer og det hele. Hvordan er huset at bo i? Det er dejligt. Det er køligt om sommeren, og det er også køligt om vinteren. Ja, det er det. Sådan lidt midt imellem, jo. Men vi er altid virkelig glade for at bo her. Vi kan først mærke, når man kommer til Rulby, hvor der er sådan etplans huse, de er mere varme, men det er også en van. Uva kan jo ikke bo andre steder. Ja, hvor længe har I boet her? Ja, jeg har da boet her i 74 år. Ja, det må man jo sige, jo næsten et helt menneskealder, jo. Ja. Men jeg er da ikke godt blivet endnu. Men Uwe, det at have passet alt det jord her, ja. Som der hører til, det har jo også indbefattet jo en masse arbejde. Det har det. Det har givet mad arbejde. Hvad har I du her? Du har køer, og du har grise. Ja, jeg har gode heste, og køer, og grise, og får, og høns, og ænder, og gæs. Jeg har alt. Hvad der har hørt landbrug til? Ja. Hvordan synes du så, når du kigger på landbruget i dag, og så ser tilbage på dengang? Ja, hvad skal jeg svare på det spørgsmål? Jeg vil bare svare på den måde, at jeg er godt, jeg er ikke landmand. Jo, eller mere. Eller mere. Ja, det siger du, men du må jo kunne forklare det sådan lidt mere, hvad du mener med det. Ja, jeg mener, det er for store udgifter på jorden, efter de priser, de får på både korn og år. Du mener altså, de har gældsat sig for mig? Ja, det har de. Men hvordan ser du på det, og sådan den måde, man dyrker landbrug i dag? Ja, det kan som ikke være bedre, for det er da noget nemmere, end den kan vi have det jo. Der måtte vi da gå med hestene og så en gammel plov. Det er der andet, der er mere. Lyvroer med en kort jern. Ja. Så lyvroer jeg. Da jeg kom herude for 50 år siden, der var jo ikke noget af det dyrket. Nej. Der skulle vi sejle herfra og så over til billigste pumpstation. Men vil det sige, der har været vand? Der var vand. Der var vand nede til læren her. Og alt det der, hvor du nu kører ud til dit sommerhus, der var heste i græsning og køer. Så det passede ude om sommeren. Igennem fra Lundholm med, det så han efter med. Vi har haft det op til 196 hest i græsning. Det må have været et flot syn. Og ligesom mange kvier. Kunne du tænke dig, at hele arealet herude på fjorden blev græs igen? Ja, det kan jeg godt. Så man igen kunne se køerne komme på græs i stedet for at stå på stald hele tiden? Ja. Jeg kunne da også godt tænke mig, at jeg var 20 år og har skulle sådan til at fange alle de kvier igen. Det var et meget stort arbejde. Ja, det kunne jeg forestille mig. Han var ved at være træt, når han kom hjem. Og så må de flytte fra det ene folk til det andet, jo. Efterhånden, som de har et græs i. Det var også noget, du stod for. Ja. Det vil sige, at landmændene i området kunne så få deres kreaturer herude. Ja. Jeg tror, de gav en krone per hest hvert år. Det var 50 øre for en ko. 50 øre for en ko. Eller en kvige. En kvige, ja. Ja, man må nok sige, rent naturmæssigt har det jo nok været noget anderledes, end vi ser det i dag. Det var det. Det var, altså, vi synes selv, det var flottere dengang jo, ikke? Kan du ikke se, der kom jo fra hele Lolland, der kom jo heste og kvæg herude. Så var der en dyrlæge, der gav den et mærke, så vi kunne kende, folk kunne kende forskel på den, når der kom sådan 200 kvier.
De forandrede jo kulør i løbet af sommer, når de gik her. Gjorde de det? Ja, det gjorde de. Det er solen mærkeligt. Eller sådan? Det var solen. Blev de bleger i det? Nej, ja, det vil jeg sige. Nej, det var ligesom de skiftede sådan hårlag. Ikke? Så når folk de kom til, at det er inden deres, men det kunne de jo ikke, fordi køerne de fik en kæge omkring halsen med et nummer. Hesten de blev brændt i havene med et nummer. Mm-hmm. Så blev det skrevet ind i byerne. Ja, der har været nok at se på, hvor jeg er herude. Der var sgu nok. Og I kørte også grus? Alt, ja, alt det vi kunne nu. Og lidt mere til. Dengang var der kun 3 sommerhuse herude. Der kan jeg komme herude. Ja. Så der er bygget. Der var jo ikke tid til det dengang, at gå i sommerhus. Ja. Nej, det var jo ikke. Det var jo ikke efter krigen. Der var jo, der blev ikke lavet sådan noget, ikke også. Det var først efter krigen, de blev bygget. Ja. Ja, vi kunne jo sidde og blive ved med at snakke meget om den tid, der er gået. Ja. Ja. Men en ting kan jeg i hvert fald sige, det er, at det er jo en dejlig sted, hvor man virkelig kan sidde og nyde udsigten. Og hører fuglen og kviger. Ja. Så jeg vil da godt have lov at sige tak, fordi vi måtte komme og besøge jer og høre jer fortælle lidt om de oplevelser, I har haft i den tid, I har været her i hvert fald. Ja. Vi kunne nok bruge meget mere tid til det. Vi kan godt bruge 50 år til. Endnu en gang mange tak, fordi vi måtte komme. Ja, selv tak. Tak selv. Ja, tak.